Hvad sker der så med de der rødder, der muligvis kommer langt ned? Fordi det kunne jo være, at det også var noget af det, der var med til at gemme noget kulstof, og dermed også måske fremme noget af bæredygtigheden og så videre generelt i systemet. Der kan være flere gode grunde selvfølgelig til, at vi gerne vil have kulstof noget længere ned, dels for nu at modvirke noget af klimapåvirkningen, altså lagre noget kulstof. Men det kan jo også være, at det jo også vil forbedre noget af strukturen og så videre generelt længere ned i jorden. Så det interessante er jo sådan set to ting. Dels, hvor meget kulstof kommer der egentlig længere ned i jorden. For en ting er, at rødder kommer derned, men mængdemæssigt betyder det så noget eller ej. En ting er så, at det kommer derned. Spørgsmålet er, hvad der sker med det dernede. Og der kan man jo have en række forskellige hypoteser om, at kulstof, der afsættes med rødder i større dybde, faktisk i højere grad stabiliseres og bliver der. Og det kan der være flere forskellige grunde til, at det er tilfælde. Noget kan hænge sammen med, at kvaliteten af de der rødder, og det kan have noget med ligninindhold eller andet at gøre, er en sådan karakter, at de bedre stabiliseres eller langsommere nedbrydes. En anden ting kunne være, at de der mikroorganismer, vi har dernede, måske i mindre grad er på omgangshøjde med at få det der nedbrudt. Og en tredje ting kan være, at givet, at der jo er mindre kulstof eller organisk materiale dernede i forvejen, så er der flere steder på lermineraler osv., som kan medvirke til at holde fast i kulstoffet og gøre det utilgængeligt for mikroorganismerne og dermed beskytte det der organiske materiale dernede. Og det sidste, man så kunne forestille sig, var, at muligvis er der heller ikke så meget ild eller sådan noget tilgængeligt dernede, som også kan brænde det der. Så der kan være rigtig mange gode grunde til det. Men vi ved det faktisk ikke helt.